Hej, det er Tanja Christensen her. Jeg bruger PointShop, og det er simpelthen et fantastisk koncept. Det man gør, det er, at man opretter sig som bruger, og så begynder man ellers at tjene point ved at besøge hjemmesider og ved at deltage i spørgeskemaer, i konkurrencer, og hvis man er heldig, så kan man også vinde nogle præmier i de konkurrencer, man deltager i. Og jeg startede på det, da jeg var arbejdsløs, så der var det jo noget tid, man skulle bruge til tidsfordriv, når man ikke lige søgte jobs. Så det var rigtig genialt, og man kan tjene til lidt af hvert, så hvis man lige står og skal bruge gavekort til et eller andet, så kan man tjene point til det. Ellers er der masser af videoer og andre ting og sager, man kan tjene point til. Jeg har også fået et trådløst høretelefoner, som jeg er rigtig glad for. Så det er bare at komme i gang og tjene nogle point og få nogle gratis ting. Det kan klart anbefales.